welcome to another video. My god, emotional. This below me, piggy. Hey. This mean, oh yeah, your piggy here, your piggy camping too, your brother piggy camping too. Hashtag. So, okay. So, no sky to win, yes. Let's go to the video. Yes, go to the video. Welcome to the video. Yeah. Okay. Hey, pause the video. You can see it. Okay. We need to just come here. That's how they die. Let's let the they have built us. Yeah, built us. Yeah, they start to build us. Men så prøv at se. Hej, siger Paul.
Hvem er du? Hvad er dit navn? Mit navn er Paul, men det her politien er en morder. Er en morder. Jeg kan Abe. Hvem som helst kan være hvem jeg er. Og så kommer der en Abe. Tej, siger Trey. Tigre. Ikke dig, jeg vil lave et ninja track. Se, man kan hoppe i ilden, men det er lidt snydt, man må hoppe af. Men det kan man ikke, for jeg sætter barrelblocks der. Ja, det er lidt snydt, men snyder man hoppe derop. Nej. Men nu kan man ikke længere hoppe derop. Jamen, man kan trappe. Okay. Lige meget. Jeg har jo været, jeg klarer den på første forsøg. Skal vi ikke lige tage en player med det? Okay. Skal vi ikke tage en Og i dag får I lov til at se mit nye skin. Hvis jeg bliver pig. Yay. Nu tager vi en runde med mig som pig. Og så min nye skin er Memory. Hey, de skal selv vide det. Han har købt det. Jeg har købt det. Altså, jeg havde haft det Memory skin for lang tid siden. Jeg kan godt lide det skin med sort og hvid design. Der skal også lige hurtigt skifte fætter. I, den har også en kjole på. Nå, men lad mig se, hvad der kommer til at ske. Okay, jeg har det her hemmelige skin. Jeg tror, jeg er nødt til at dræbe så byen. Jeg tror, vi tager den sidste med Swarm. Jeg vil gerne lige lave glitchen. Så nu kan der være lyd på. Har du en orange nøgle? Vent, så kan det være herovre. Nej, du er der ved trammerne, jeg kan ikke huske. Eller ved trammerne, vi taler om. Ja, der. Det var den ikke. Og... Oh my god, der kan spawne en piggy, hvor som helst. Eller hvornår? Der var... Eller trammerne, jeg mener bra... Jamen, vi kan ikke gå til. Her står der. Der står cabin, så cabin. Cabin, eller jeg ved ikke hvad. Udtalen, det er den her vej. Og så her står der camping. Og camping er derovre lige. Og her står der bathroom. Det betyder badeværelse. Der er lige derovre. Det er derfor, der er toilet der. Lige herovre. Jeg skal bruge en orange nøgle. Okay, bruger den. Har du den? Jamen, gør det ikke. Skynd dig.
nødt til at vinde det her. Ja, vi er nødt til at... Oh my god, nej, de her dårlige tidspunkt. Jeg blev syvlig! Jamen, det her var et dårligt tidspunkt. Der er en bad lige nu. Der er en bad. Jamen, der er en baggy. Der er to efter. Der er en baggy. Der er spawnet en baggy. Nej, som en. Der er ikke to efter. Baggy var før. Nå, okay, men baggy efter mig. Ja, baggy stod lige derovre. Okay, så min... Nå, græs er efter mig. Jeg har ikke engang åbnet. Hvad laver jeg? Løber væk! Jeg skal løbe derovre, jeg skal løbe derovre. Baggy, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, at I kan høre som inden nu. Åh, nej, hvad hedder hun der? Daisy, nej, Dressa. Hvad hedder hun der? Den der. Dressa. Jeg ved det ikke, jeg ikke. What? Oh my god. Okay, men jeg har, det er godt, jeg har den. Og denne gang tror jeg ikke, jeg giver en gyllebåd til pony. Så er lige planken. Ja, okay, jeg er død ikke godt. Nu skal jeg have, nu har jeg planken til min. Jeg har fundet baggy. Er du hen ved rum? Jeg kan se dig, tror jeg. Eller hvad? Nej, han bad ikke gå efter mig nu. Hej. Nej, jeg kan snart. Min forstyrr Batty. Eller destruct Batty. Du skal være hen ved Batty, så jeg kan komme ind og lave det her, så jeg ikke kan blive forstyrret nu. Gør det ved alle, der kommer over. Prøv at komme over til mig. Så gå sådan der. Jeg kommer snart. Jeg døde i en obby. Oh my god. Jeg døde i parkour, men jeg døde. Jeg kigger lige på dig. Holy moly, hvad sker der? Ja, det kan jeg godt se. Nu kan du komme derind. Pas på, når de kommer derind. Jeg tror, det er fordi, at der er gift dernede. Stadigvæk. Der er gift i græsset, men jeg er gift i græsset. Pas på. Okay. Det var så det. Det var så det for videoen. Så husk at like og subscribe og ring med klokken. Og så er der ikke andet at sige, end vi ses i næste video.